Det her klip er sponsoreret af Otze i samarbejde med Uffe Bæk. Det er jo ikke, jeg er ikke i superform, men jeg har holdt mig godt i gang, og det er klart, at den sidste, hvad kan man sige, finpudsning og den sidste gode form får man jo ude på banen, og når man får minutter i kampe og sådan noget, så det er det, jeg mangler nu, ikke? Men jeg er klar igen, og glæder mig bare til at komme til at spille. Hvad er det, der har holdt dig ud? Ja, men jeg har haft efter Midtjylland-kampen der på udebane, der fik jeg lidt problemer med mit venstre baglår, som også har drillet mig lidt før. Så ja, vi valgte at trække stikket i noget tid og få bygget noget styrke på igen, så jeg ligesom kunne blive stærk. Så det føler jeg, det er i hvert fald ved at være igen, ikke? Så nu, ja, nu er det jo sådan set bare ja, kampene, der mangler lidt for at komme op i gear igen. Så I har måske grebet det lidt mere anderledes an end tidligere, hvis man kan sige det med styrketræning der, eller hvordan? Ja, vi har prøvet nogle lidt andre ting, end vi har gjort før. Vi har prøvet nogle lidt andre øvelser, prøvet nogle lidt andre metoder, eller hvad man kan sige. Så ja, jeg føler det bedre. Jeg føler, jeg er stærkere nu, end de andre gange, jeg har været kommet tilbage. Så nu håber jeg i hvert fald, det holder. En kamp mod FCK er altid sådan en kamp, som er sjov at spille. Også du har spillet derinde selv, men også for os som klub. Også fordi kampene i de sidste par sæsoner har været rigtig, rigtig sjove, men også spændende. Hvordan tror du, det bliver i morgen? Det bliver det samme. Det er jeg ret sikker på. Som du selv siger, så kampene mod FC er altid intense og gode kampe, synes jeg. Som lever rigtig længe, og som er rigtig spændende. Og det er jo også kampe, som vi glæder os ekstra meget til, selvfølgelig. Største klub i Danmark, og nogen, som man selvfølgelig også prøver at måle sig lidt op imod. Og jeg synes også, de sidste gange har vi gjort det godt. Og ja, forhåbentlig så kan vi tage derind og gøre en god figur. Jeg synes også, at vores kurve er ligesom opadgående, ligesom deres er. Så det er to hold på vej frem, ikke? Så det bliver spændende. Hvordan har du set den periode, sådan holdet har været igennem, mens du har siddet udenfor? Ja, som jeg siger før, så synes jeg klart, at det er opadgående. Man kan se, at folk begynder at finde ind i, at folk føler sig sikre på det, de gør ude på banen. Og vi arbejder hårdt, ikke fordi vi ikke hele tiden har gjort det, men jeg synes, vi arbejder rigtig hårdt, og så kommer spillet også, det ved man på et eller andet tidspunkt, og nu begynder det at sidde der endnu mere, og man kan se, at vi lukker knap så mange mål ind, og vi scorer måske ja, lige så mange, eller måske lidt mere, end vi gjorde før, så altså, jeg synes, der er blevet skruet lidt på alle knapper, så det er sådan set, det har kun været positivt, ikke fordi det er særlig sjovt at sidde ude, men det er altid lidt nemmere, når holdet vinder, og ja, jeg glæder mig bare til at komme tilbage, og hjælpe drengene med at vinde en kamp.